Hej vloggen. I dag der har mig og Emma vi har lavet en vi spiser dumle. Stop Emma. Vi lavede sådan en, hvad hedder sådan noget, outfit for video ting for hvad I kan have på til jeres nytårsaften med en pelsvest. Der er 3 outfit med en pelsvest, og det er ikke ret dyre, så Emma, nu stopper du altså. Måske, det er sådan set det, vi har lavet i dag. Jo, og så har vi klippet videoen, vi har filmet dengang vi var i Aalborg, og det har vi klippet sammen. De ting vi har kigget på, at de klamme jordbær med chokoladeovertræk, som Emma hun ville have. De er klamme. Ja, meget. Og den ligger også inde på bloggen, og ja, det er vist det. Så. Tror jeg. Ej, nyd det. Yes. Hej.